Vi har allerede lært, hvad strøm er. Det var ladning per tid. Når vi snakker om strøm, så er det naturligt også at snakke om spænding eller spændingspotential. Begrebet spænding er energi per ladning. Vi skriver U for spænding. Så U, det er altså energi per ladning. Så enheden for U, det er joule per coulomb. Coulomb var enheden for ladning. Det er lige med volt. Vi har allerede defineret begrebet strøm. Strøm er ladning per tid. I den sammenhæng er det vigtigt også at få defineret spænding eller spændingspotentiale. Spændingen, det er, der skriver jeg U, det er lige med energi per ladning. Så det betyder, at enheden for spænding, den er altså joule, som er vores enhed for energi, divideret med coulomb, som er vores enhed for ladning, det er volt. Lad os lige kigge på et lille eksempel. Jeg har her tegnet en pære. Den løber noget elektrisk strøm igennem den her pære. Det vil sige, at der er nogle elektroner, der bevæger sig igennem pæren. Når elektronerne bevæger sig igennem pæren, så undergår de et spændingsfald. Det betyder, at de afleverer noget energi. Spændingsfaldet U, det beskriver, hvor meget energi hver ladningsenhed kan aflevere. Så det vil sige sig, det er meget vigtigt at huske, det fortæller, hvor meget energi ladningen har. Det fortæller ikke, hvor meget der er. For at vide, hvor meget ladning, der kommer igennem, skal vi kende I, som er vores strømstyrke. Hvis jeg nu vil finde ud af, hvor meget energi bliver så afsat, jamen så siger jeg, at effekten, der er afsat, er lige med U gange med I. Lad mig lige sætte enheder på. Enheden for U, den er joule per coulomb. Enheden for I, den er lige med coulomb per sekund, er lige med coulomb går ud med coulomb. Vi ender op med joule per sekund, og det er også vores enhed for effekt. Så det stemmer. Lad os nu sige, at der løber en strøm igennem den her pære, der er størrelsen 1 ampere. Så hvis I er lige med 1 ampere, og lad os sige, at U er lige med 1 volt, ja, så vil den afsatte effekt være lige med P er lige med U gange I er lige med 1 volt gange 1 ampere er lige med 1 watt. Så den afsatte effekt i pæren er lige med 1 watt. Hvis jeg nu vil vide, hvor meget energi, der bliver afsat over en eller anden tid, så skal jeg bare sige, at energien, der afsættes i det her tilfælde i pæren, er lige med effekten gange med den tid, som pæren har været tændt.